Ja, hej alle sammen. Jeg vil lave Tysklands hul. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har fået lyse striber i mit hår. Ret random, men det er lige meget. Jeg har været i Tyskland. Jeg har købt nogle ting. Jeg har overhovedet ikke købt beauty ting. Jeg vil tage på at købe beauty ting. Man kunne få sådan en Nivea pakke for 100 kroner, hvor der var en Nivea creme og det der Go Fresh. Nej, det er fra Dove. Det var en Dove pakke. Man kunne få en hel granatæbleserie eller en hel lime-serie eller sådan noget for 100 kroner, men jeg synes, det var sådan lidt peberet. Eller det synes min mor, for jeg havde ikke nogen penge med selv. Hej. Så ja, men jeg har i hvert fald købt lidt ting, og det vil jeg bare Ja, kunne jeg sige. ved ikke lige, om jeg fik sagt en intro, men jeg laver lige den her om igen, fordi spille noget kakao på min mors hvide sengetøj. Så jeg havde lige en diskussion med min mor. Så ja. Jeg ved det ikke lige, men jeg prøver at få det af, så godt jeg er klar. Men det er næsten ved at være væk, så det skal bare være med nævne, jeg har været op, så kigger hun ikke. Men de første to, det jeg viser jer nu, det har jeg købt i Fakta, altså Fakta, der er noget, det er noget kæmpe, virkelig kæmpe stor. Så der købte jeg nogle ting. Og så har jeg købt noget i noget, der hedder Kalle. Så ja, men der er én ting fra min. Nej, vent lige. Jo, der er én ting fra noget, der hedder Kalle. Og otte ting fra Fakta, og nej, seks ting fra Fakta, og én ting fra noget, der hedder, det ved jeg ikke engang, Grænsekiosken eller sådan noget. Og hvis I bare starter med den her, det er bare sådan en kakaomælk. Og så hvis vi går til det, som jeg bare købte det der hedder Kale. Der fik jeg bare hvad hedder det? I kender nok sådan en yum yum. Så fik jeg sådan noget, der smager af med kyllingesmag. Og den fik jeg 3 af, så det var fint. Og så det, jeg købte det der kalamikrelle der, eller hvad det nu hed. Nej, det der, jeg kan ikke huske, hvad det hed. Grænsebutikken. Der fik jeg bare den her duo her. Og det er simpelthen så godt. Så ja. Men jeg har det helt for mig selv, for min mor kan ikke lide det. Jeg håber ikke, at min lille søster lige så godt fuldstændig krabbe ud. Og så til det, jeg købte i Fakta. Og allerførst, der købte jeg sådan et glas, der hedder Helle og Strauss, eller sådan et eller andet af den art. I har nok allerede gættet, hvad det er, men det er sådan nogle bolcher, men det er fordi, jeg prøver at få det her tape op. Jo, der var det. Men jeg vil lige lukke den igen, fordi jeg det her klister helt ikke noget, mand. Nå. Men det er sådan et glas her. Det er sådan et glas her. Og det er stort. I kan se, det er lige så stort som mit hoved. Og det er sådan små nu, jeg kan lige få tage en op. Og så er det med hindbær and raspberry. Det er lidt det samme, tror jeg. Men det er i hvert fald de her små søde nogle her. Og de dufter helt vildt godt. Bare låget kan man dufte, der er sådan noget plastik på. Bare låget kan man dufte, det er. Love it. Og næste jeg købte Fakta, og Fakta det er noget stort, hvis det glemmer, jeg fik det sagt. Der købte jeg Nesti. Jeg elsker Nesti. Elsker, elsker, elsker det. I love it. Og så har jeg købt 7 ting til. Eller jeg har ikke købt alt det, jeg lige har vist jer. Det her.
Alt det har min mor købt, undtagen den her. Den har jeg selv købt. Men ellers har min mor købt resten. Og så er der lige en ting, jeg selv har købt. Og det er de her Toblerone her. Eller Toblerone, eller hvad du får kaldt dem, hvad du vil. Men det er simpelthen fire Toblerone. Toblerone. Fordi man kunne få 4 for 20, og så tænker jeg, har tre, ja, så har jeg 400 gram Toblerone, og de kostede 20 kroner, og dem købte jeg selv. Så har jeg sådan en nail polish af en eller anden art, og der er der sådan en med alle mulige forskellige farver, og en med lilla, lyserød og sølv, og en med guld, og en med guld, sølv og lilla. En med sølv og en med hvid. Sådan, ja. Og til det skulle jeg selvfølgelig have nogle neglelak. Så jeg købte den her totalt fed neglelak her. Jeg har den ikke lige på lige nu. Men... lige på at putte noget på. Så I kan prøve at se det. Jeg skal bare lige have det samme. Men det er sådan en her mega fed farve. Den skriger godt nok lidt, og det er sådan noget, jeg ikke godt, så godt kan lide. Og det er nemlig, at den skriger. Det kan jeg ikke så godt lide, men det må jeg vel leve med. Og det er faktisk sådan fra samme mærke af. Så ja, jeg ved ikke, om I kan fornemme det her, hvordan det sådan ser ud, når det kommer på nejle. Og så er det også sådan lidt sjovt, fordi det burer jo lidt. Men den har kostet en 10'er i en kiosk, og den har kostet en 10'er, så den tog vi ligesom med ind i butikken og betalte ved kassen. Så. Ja. Nå nej, det gjorde jeg engang. I kan sige, at den her, den kostede 23 eller sådan noget. Og det har de kostet 2,5 stykket. Og den har kostet 30 kroner. Og den har kostet 5 kroner, det er virkelig billigt. Og den har den kostet 10 kroner, tror jeg, sådan noget. Og det sidste, jeg har, det er de her. Det, I kan godt forstå, hvorfor jeg tæller ligesom sådan en her for en. Det var derfor, jeg sagde 6, fordi jeg kan få mange af dem her. Men det sidste, jeg har, det er de her Eureka Mentol Bonbon. Og det er de her, der smager fucking godt. I ved de der. Og det smager så godt, og de kostede vist 10 kroner. Det var egentlig alt for mit haul, og nu kigger jeg derind, fordi nu gider jeg kigge derpå, fordi I ser mig bedre. Det har jeg ikke gjort før, fordi jeg gerne vil se mig selv. Nu kigger jeg for simpelthen på mig selv, fordi jeg er lige der. Men det er også lige meget, for nu kigger jeg ind i den, der I ser, kan se mig, når I ser farvel. Tak fordi I gad så med, og ja, så ses vi bare i næste video. Det næste, det bliver nok måske en favorit eller sådan et eller andet. Men ja, vi ses bare i næste video. Hej hej.